I denne meget korte screencast vil vi vise, hvordan du logger på din FTP-konto hos GigaHost og dermed kan tilgå din domænemappe. Start med at logge ind i dit kontrolcenter. Klik så på menupunktet Adgang. Her kan du under overskriften Overførsel af filer se de oplysninger, du skal bruge for at logge på serveren. Åbn så din FTP-klient. I dette eksempel benytter vi FTP-klienten CyberDuck, som kan downloades gratis fra nettet, men der findes også en lang række andre FTP-klienter, som kan være lige så gode at benytte. Klik så på Open Connection. I feltet Server skal der stå din serveradresse. Over i kontrolcentret kan vi se, at serveradressen i dette tilfælde er web1.gigahost.dk. I feltet Username skal der stå dit brugernavn. I dette tilfælde er brugernavnet Benjamin. Og i feltet Password skal du skrive dit kodeord til kontrolcentret. Klik så på Connect. Du har nu fået forbindelse til din FTP-konto, og du kan i din www-mappe se dine domænemapper. I dette tilfælde er der kun tilknyttet ét domæne, benjaminholm.dk, og i mappen for dette domæne er der blevet lagt en WordPress-installation. Tak fordi du kiggede med.